Hej alle sammen. I dag vil jeg fortælle jer om det, der hedder Gule Drøm. Og det er ikke sikkert, at I ved, hvad det er, men det kommer I helt sikkert til at finde ud af igennem de her par videoer, hvor jeg fortæller jer lidt om det. Det er simpelthen bare helt genialt, og det er helt gratis. Det er en hjemmeside, det er en del af Google. Og det, der kræver, det er egentlig bare, at du har en mail, en Gmail. Og så kan du egentlig bare have adgang til alle Google Drives mange, mange, mange ting. Altså, for eksempel kan man lægge filer op, man kan lave dokumenter, ligesom i Word. Så derfor synes jeg bare, at det er simpelthen skide godt. Så jeg vil lige fortælle jer lidt om, hvad det her går ud på. Google Drive lærte jeg faktisk først at kende tilbage i, dem har været 5. klasse. Så viste min lærer mig faktisk, eller han viste os alle sammen det, Google Drive. Og i dag bruger vi det faktisk stadigvæk i skolen, når vi skal lave afleveringer eller opgaver eller noget som helst, vi skal skrive ned, så kan vi skrive den ned der, og vi kan faktisk også dele det med vores lærer. Så jeg synes bare, at jeg lige vil vise jer lidt om, hvad det hele det er. Det kommer nok til at tage flere videoer, fordi at der er lidt mange ting, man kan tage hul på her. Men I tror, vi starter med det helt simple, hvordan man laver et dokument, og hvordan man laver en mappe, og hvordan man deler sine filer, og ja, sine ting, og hvordan man uploader en fil også. Det er også ret vigtigt. Men det kommer vi til lige om lidt. Lige så snart jeg har logget ind, kan man her se de mapper, jeg allerede har lavet. Og for at lave en ny mappe, så trykker jeg på ny og mappe. Og så skruer jeg bare titlen på, hvad jeg kalder mappen. Og så ligger den lige der ved siden af de andre. Og bare som en sjov ting, så kan man ændre farven ved at trykke skift farve. Og så kan man vælge efter en masse farver, men det er bare sådan lidt for sjovt at gøre. Så ligger min mappe her. Og for at lave et dokument, så trykker jeg bare på ny, og så laver jeg et dokument. Og så fungerer det egentlig ligesom Word. Du skriver egentlig bare sådan, som man jo gør, og du kan ændre skriftfarve og alt sådan noget der. Og selvfølgelig giver jeg den lige en lille titel, så jeg kan huske det. Og så kan man egentlig bare skrive en tekst. Når jeg skal dele noget, så trykker jeg på del. Og så får jeg her nogle muligheder, om personen enten skal kunne redigere i mit dokument, kan kommentere eller kan se. Og så skriver jeg mailen ind på den person, jeg vil dele med, og det er bare lige en testmail her. Og så nedenunder kan man skrive en lille besked, som det personen modtager, når man deler dokumentet med dem. Og så trykker man egentlig bare på send, og så modtager personen det. For at uploade en fil, så trykker man egentlig bare på ny og upload fil, og så kan du vælge mellem en masse filer, du har på din computer. Jeg vælger bare et billede, fordi det er nemt. Og så lige snart det er færdigt, så kan du faktisk finde billedet på alle de genstande, hvor du har Google Drive. Men ja, mange tak, fordi I så med. Det er jeg rigtig glad for, og vi ses forhåbentlig næste gang. Hej hej!